Hej igen. Vi er ved at lave bloklys, og det her det er den tredje video ud af 3. Og de skal ende med at se sådan her ud med en lille væg i. Og i den første video der lavede vi formen. I anden video der støbte vi lysene, og nu er de stået og tørret her. Så nu prøver vi at tage dem ud af formen. Og nu skal man være en lille smule forsigtig, fordi ellers er det begynder at knække for en. Men lad os se om det går. De her, de har stået tørret. Og hvis nu at jeg gad for at sige det, som det er, kunne jeg godt lige have dryppet en lille smule stearin mere i dem. Fordi så havde jeg med garanti haft mulighed for at lave 4 stearinlys. Men det kan godt se, det kan man lige se på videoen her, men der er ligesom sådan en lille hul nede i den ene her. Den kunne godt lige have haft en lille smule stearin mere i. Den anden her, den tror jeg, den blev ok. Men nu prøver vi lige at fjerne det stearin, som vi har dryppet ved siden af her, så vi kan få det af. Og så prøver vi bare lige at få lirket af her. Kan vi lige have tæppen taget af. Så jeg overhovedet kan finde enden på det, det er vist her. Nej. Så lykkes det. Det sidder rigtig godt fast. Jeg klipper det her. Den skal drille. Det er bare fordi man filmer måske. Og man godt kunne tænke sig, at det gik lidt mere nemt. Men sådan skal det ikke være. Så kan jeg også prøve at se, hvordan det går, når det driller. Selv for mig er det ikke altid lige til. Men nu løste det der på tæppen af. Vi laver lige den ene her. Vi kommer tilbage til den anden bagefter. Så kan I se her, så har vi simpelthen det fineste lys. Men det er jo sådan set for stort. Så nu skal vi bruge en hoppekniv. Ganske almindelig hoppekniv. Og så kunne jeg også godt lige tænke mig at finde en lineal. Bare lige for at vise. Sådan en har vi her. Og det her lys, det er godt 3 cm. Og det ser egentlig udmærket ud i begge ender. Selvfølgelig skal vi lige have skruet en lille smule af heroppe, men jeg tror egentlig, jeg vil prøve at gå efter at lave 2 med den her. Og det vil sige, at vi tager den lige halvvejs. Nu er det nu, at du ikke bare må skære igennem, fordi gør du det, så er der stor sandsynlighed for, at lyset det knækker. Så vi ruller det lige så stille frem og tilbage, for at få lov til at skære ned igennem det, uden at det knækker. Hvis vi kommer til at trykke for hårdt, så er der altså chance for, at vi knækker det i en størrelse, som vi ikke kan bruge til noget som helst. Så det prøver vi lige at lade være med. Sådan der, så lykkes det. Hvis nu, at lyset det er skævt, som for eksempel det her det er, så kan man lige tage en lille smule sandpapir, som for eksempel det her, og bare lige slibe en lille smule på det, lige så forsigtigt, sådan så at vi får det til at stå lige. Så de begge to er lidt skæve. Sådan der. Så kunne man jo sagtens egentlig bare lade dem være, fordi så er det jo et lys, der måske allerede er brændt et lille smule. Eller man kan lige vælge at skære det overskydende af her. Og det er bare sådan nogle små flader, så der kan vi godt lige skære igennem, uden at vi ødelægger alt for meget. Så. Så har vi 2 lys her.
Så skal vi have en væg i. Og så det der skal vi bruge en tråd. Jeg har taget en hvid tråd her. Og en lille nål. Og jeg starter simpelthen bare lige med at tråde den her. Og det er ikke så nemt, men det gik. Så tager jeg bare lige og varmer spidsen af lyset. Bare lige ganske lidt. Men det er simpelthen for at få det ned igennem lidt nemt. Så finder jeg midten af lyset her. Og stikker den simpelthen bare ned igennem. Sådan der. Og så trækker jeg på den anden side. Og holder fast i den ene af dem. Den der skal forblive. Og klipper. Og tilsvarende på den anden. Varmer lige spidsen af nålen. Jeg tror vi tager den. Denne her side. Og kører den ned igennem her. Og det var sådan der. Så har jeg egentlig fået væg i her. Så synes jeg, hvis man nu har nogle små pillefingre, som jeg har, altså børn, jeg har ikke dyr på den måde, så kan man lige tage og varme sit lys igen, eller sin nål igen her. Og så skal man lige passe på, at man ikke brænder sig. Og så sætter man bare lige vægen fast her. Sådan så at den sidder nede i her, så den ikke lige bare lige er til at rykke af. Sådan der. Så sidder den fast der. Og det kan man ikke se, når der er sådan, den står. Og så klipper vi vægen til. Sådan der. Og det samme, det gør vi over på det andet lys her. Lad den lige stikke en lille bitte smule op. Varmer nålen en lille bitte smule. Og så tager vi lige og sætter den fast her. Bare ved at varme det stearin, der er rundt om. Uden selvfølgelig at ødelægge lyset. Og så sidder den en lille bitte smule fast. Sådan der. Og så har vi, klipper vi også lige den. Sådan der. Og så har vi altså 2 små, fine bloklys i nissestørrelse. Dem jeg havde lavet tidligere, dem havde jeg jo pyntet en lille smule. Og det kan man jo vælge at gøre, man kan også lade være. De kan også sagtens bare stå som de er her og være fine det. Men jeg har brugt sådan nogle nail arts klistermærker, tror jeg det hedder, som jeg simpelthen har sat på. Og ja, det er ligesom hvis man vil gøre det på sin negle, når man laver neglelak, at man bare lige vipper det af og så sætter det på. Så hvis man gør det, så kommer det til at se sådan her ud. Men de er også fine, bare sådan her. Hvis du har været med så langt nu, så har du i hvert fald fået indblik i, hvordan man kan lave et lille nissefyrfadslys. Eller ikke et fyrfadslys, men et bloklys. Ganske nemt. Så det håber jeg, du har mod på at kaste dig ud i. Og skriv, hvis du har spørgsmål. Det var det. Hej hej!